Okay, så det her, det var en video, min lillebror har lavet. Altså, det var sådan en server, jeg har lavet her. Det er ikke en, I kan komme på, men det er bare, hvor at ham og mig og nogle andre venner, vi har bygget sådan en lille parkour-ting-ting og sådan noget. Og ja, det er det. Og så er der også noget andet, og det er, at min server, den er blevet 24/7. Hurra! Men den er så skiftet IP over til noget andet, men eller nok ikke helt 24/7. Nogle gange er det måske slukket. Men ja. Håber, I kan lide videoen. Farvel. Nå jo. Og jeg kan altså ikke afspille introen på den her, fordi at den har jeg ikke lige her. Men farvel. Velkommen til ja, den her video. Ja, jeg er ham der Jonathan, et spillers lillebror. Men inde på en server, altså det er ikke en server, sådan i andre rigtig kan høre, man spiller på. Det er sådan, vi har lavet et gigantisk parkour-tårn. Det meste af det parkour, i hvert fald. Og så her, der har vi, ja, vi skriver bare floor, fordi det er sjovt. Ja, det kom, der kom Jonathan faktisk ind. Jonathan, og han hedder Jonathan, eller Jonathan, ja. Og det er lava på kurven, hvor man bare sådan skal rundt den. Ja. Og så har vi lavet en smiley for sjov, fordi den er sej. Nu skal man svømme op i vandet her, og komme op til labyrinten. Og det er så nummer to, som jeg har kaldet for floor, eller kaldt for floor. Og der er smileyen, som er så sej. Og så nummer 13, så kommer man herop. Og det er maskineri med to R, fordi det er sejt. Og så skal man indtaste en mærkelig kode, bla bla bla, men den er allerede indtastet, sådan så vi kan bare gå igennem. Kommer man herop. Eller prøv lige at vente. Min storebror, han har lavet alt det her, og han er, eller Jonathan, han har lavet alt det her, så det er sejt. Og han er virkelig god til redstone, synes jeg, fordi jeg er ikke specielt god. Jeg er ikke engang god. Og det er skyjump, fordi det hopper man, som om man hopper på skyerne. iPhone, ja. Ja, det er min storebror, han har lavet et eller andet halløj med World Edison, eller jeg ved ikke, hvad det hedder, et eller andet, så der kommer et billede ind. Hvad var det, jeg glemte med en iPhone? Ups. Okay, lol. Vent, har jeg kæft? Nå, jeg kæft. Hjælp mig, vel lav. Jonathan. Han kom til en, okay, jeg kan flyve i løg over. iPhone, yeah. En iPhone, flot. Den ligner bare ikke en iPhone, når man går til på. Nå. Men det var skyjump. Ja. Og så snommer man op til den her hul, eller hvad, hul, hvad, hul. Som jeg lavede for sjov. Hvor man lige skal hoppe rundt. Og komme op her. Og hvorfor er det et skilt i? Og så man går hernede. Og klikker på knappen. Så hakker man blokken. Og så får man your block. Og kommer jeg op. Det er det troll. Så skal man gå herop. Og der kan man komme ind i det nether, hvis altså man lige kunne finde det hemmelige rum. Og så skal man skyde nogle billeder, men vi har ikke fået sat billederne op, fordi at, ja, det gør han lige nu. Bare demonstrere det. Det skal ikke være et stort. Ej, lige meget, det gider vi ikke at fikse nu. Godt, så skal man herinde, så skal man bare sådan. Vi
Men det er tit, de sådan glitcher, sådan, så de ikke rammer pressure plates. De gør den. Og så den der. De gør den så også godt. Og jeg er kreativ, så jeg mistede min pil. Så kommer du op. Oh, det var simpelthen failet der i starten. Og så nether. Okay, jeg vil være klar på ultimativt lag, fordi at jeg kan ikke klare nether. Det kan den her computer. Minecraft multiplayer nether er lige med død computer. Jeg vil cut det ud, til det ikke lagger mere. Ja, altså jeg blev bare tippet ud, så. Ja, vi gør bare på den her måde. Men inden i nether finder man en diamanthakker, hvor man så skal hakke igen. Jo, tænd det forklarer. Man finder diamanthakker, og så hakker man igennem portalen, så smider man den her ned, fordi det står der. Bøv, det er min diamanthakke. Så må man komme herop. Det er tree jump. Hvor man skal lave parkour i træerne. Jeg kan lige prøve at lave lidt, fordi det er sjovt. Så må man herop. Sejt. Så skal man hoppe lidt rundt. Så hoppe rundt om det omkring og sådan lidt. Og ja, sådan. Okay, godt, det kan man ikke. Det der, det ser meget flot ud, synes jeg. Ja, så hopper man rundt i også sådan lidt. Og kommer herhen, og herned. Prøv lige at kunne man komme op her? Okay, det kunne man så ikke. Og så kan man komme herned. Og ind her. Og her. Og jeg kommer om lidt. Ja, sådan der. Jeg er tilbage. Og ja, og ja, vi skal herop. Hvor er det stort der? Floor 8, darkness. Man skal den på Moody, og det har jeg allerede. Og den her jakke, det er bare, den er grim. Og så er den lille hemmelige vej her, som ikke engang er særlig hemmelig. Det er grimt. Og det her, jeg har fået det for noget, der hedder T3C Parkour. Ups! Flot. Herop og herned. Så man klarer den. Og så skal man finde en hemmelig, eller vent, vi skal op, og så fængslet. jeg er modkæb, fordi jeg er en modkæb. Tip, find en kiste med diamanthakker, og det skal man, så skal man finde en kiste med diamanthakker, men jeg gider ikke at vise, hvor den er. Fordi du skal lige selv finde, og så det bliver et map, tror jeg. Brik. Og så skal man gå i den der vej, men det gider ikke, fordi at jeg er syg gangster, som hopper ovenpå den. Og så kommer man op til den langsomme, som vi ikke har fikset endnu rigtig. Det skal rigtig være soul sand overalt her. Og sådan noget, hvor der er vores leve ind og sådan lidt. Mere lava, og her, og så går den nedad, ja, altså, for lidt tid siden, der var bare cobweb overalt, hvilket ikke var så sjovt. Og så skal man herop, ja, altså, man kan ikke komme ned her, det er bare, hvis man falder ned derud. Jeg kan lige prøve at lave lidt, fordi at Og så skal man tage nogle stiger og sådan lidt. Fedt nok. Jeg klarer den på første gang. Og herinde der skal rigtig være NPC villagers, halløj. Men det er ikke det.
så skulle man lege lidt ud, eller hvad? Nej, okay, jeg gik i rent. Det havde jeg ikke set. Og så det her, det er det meget farligt. Den skulle i stand være. Ja, sådan der. Og så, hvad for den skal tage? Det er farligt. Så skal man klikke igen. Luk der. Og så det her. Som ikke er så godt lavet, fordi man kan faktisk bare gå herind. Hvilket jeg kan ikke fikse. Jeg kan ikke gøre det andet. Nå. Jeg gør det så hurtigt, jeg kan. Og skynde mig. Og det er din flotte punktum parade. Men jeg har ikke givet nogen navn til dem her endnu. Why you keep spying? Vi har ikke givet navn til nogen af dem her endnu. Så ja. Det skal vi nok lave. Om noget tid. Vi går her. Ja. Og det er den farlige, meget farlige og nemme quiz. Hvem opfandt Minecraft? Så, hvem har flest subscribers, som spiller Minecraft? Det er jo Koster. Ja, det gjorde det. Og så, så skal man herop. Og det her parkour, det er sjovt. Jeg aner ikke hvorfor. Det er nok fordi jeg faldt ned. Yeah. Og den er virkelig farlig. Jeg prøver. Ja, og det er noget, der er bare grunden. Så har vi klaret den. Så er det den her. Det er den sidste, og den er sej. Kravle op af dem her. Det er sygt, der er fedt til. Ikke sådan en der med en hånd. Så, jeg har gjort det. Og så har man vundt. Eller vundet. Du vandt. Tillykke. Og så er det eneste, man kan gøre, det er at gøre sådan her. Det er det.